Hej og velkommen til en ny video. Denne gang er det igen en unboxing video, og det kan jeg kun takke Konsolting for det var ham, der lige skrev en besked og sagde, hey, kig lige på Elgigantens hjemmeside, de har Castlevania Lords of Shadow 2 Collector's Edition på tilbud til 49 kroner, og de har jo gratis fragt, så 49 kroner med fragt. Og den her gang er den lidt håndholdt, for det er en ordentlig en, den her. Men lad os prøve at kigge på det. Det første, man når til, det er denne kiste her, eller hvad man skal kalde det. Og troede egentlig, det var lavet i plastik, da jeg først så det på nettet, men det er faktisk pap det hele. Men fin finish, lad os sige det. Og ja, sådan er det jo. Men lad os prøve at kigge, hvad der er inde i den. Hvis Og I må jo lige undskylde her, det her det er med en hånd, så det prøver vi lige, hvis det kan lade sig gøre. Kom så. Sådan. Og det første vi møder, det er en artbook, tror jeg, men lad os prøve at blære i den og se om det er det. Så lad os se, om det er til at komme til. Lad os se, hvad der er inde i. En virkelig god kvalitet af bog. Hardbook. Og hvad har vi her? Hvad står der? Der står, det er Castlevania Lords of Shadows 2 Artbook. Så det er det, vi regner med, det er. Og hvis I kan se det, det må være hele historien og en masse. Håber I kan se lidt her. Sol eller lyset skinner godt nok lidt i det, men det håber jeg, I kan abstrahere fra. Og det fortsætter og fortsætter. Masser af siger. Hvad er der i sådan en her? Der står ikke lige sigerantal på, men der er vel en 100 siger ved sky på. Det er virkelig lækker kvalitet. Og jeg håber, I får en smule ud af det. Det er nok ikke så meget, men ja. Så har I i hvert fald set, der er en artbook med. Hvad er der mere i? Lad os prøve at kigge i kassen. Selve spillet, og kan jeg åbne den med en hånd, det kan jeg sikkert ikke. Jeg prøver lige her. Jeg lægger de kameraet over et blik. Sådan. Så skal kameraet lige have lov til at komme ind her. Og ja, jeg kunne forestille mig, at det var det samme, som der var i standarden, men der er nok lige lidt kode der, som jeg selvfølgelig ikke lige viser lige nu, og ellers så er der en lille brugermanual. Men ikke det vilde der, og selvfølgelig er den her, eller det er ikke en selvfølge mere, men det er altid ramt de her steelbook her. Kan jeg faktisk godt lide. Og jeg kan se, at der er et rum mere, så lad os prøve at kigge det. Og her har vi figurerne. Og lad os prøve at tage en frem her. Jeg havde håbet, det var metal. Det er det ikke. Det er noget. Det er simpelthen noget plastik. Og hvad er de? Hvad er ved sky på? De er en 10 cm høje eller sådan noget. Og ikke udført det allerbedste kvalitet, vil jeg sige. Og næste rækken her. Og det kniver faktisk endda, at de kan stå.
Jeg ved ikke engang, om der er en fod med i. Det er der ikke. Så det er nok planen, at de skal være inde i det her skumgummi her, men ja, ikke for godt. Hvad har vi så her? Så har vi den der. Ja, lige præcis. De her figurer er altså, jeg synes ikke, de er allerbedste kvalitet, men det er ret fedt, at der er nogle figurer med, så det er fint. Men lad os smide de her figurer på plads igen. Det er hvad der er med. Til 49 kroner. Jamen, der kan man jo ikke brokke sig, det er jo perfekt. Og en fin æske, det er i. Spillet skal selvfølgelig stå på reolen, men sådan er det jo. Men lad os pakke det pænt ind igen her. Kvalitetsmæssigt kan man sige, jamen det er en papæske, og det er jo hvad det er. De sparer selvfølgelig også noget, de kan. Så hvad det angår, er det fint. Men 49 kroner, gutter, det er godt nok heller ingen penge. Og til 49 kroner, der får man altså noget for sine penge her, det vil jeg sige. Så, men jeg tror, de er udsolgt desværre ved Elgiganten. Det kan være, der er noget, hvis man går ind på Collect Store, man måske kan være heldig at finde en stadigvæk, det ved jeg ikke. Men ellers, som sagt, tak til Kontrolting, fordi han lige gav mig opmærksom på det her. Og så vil jeg egentlig sige tak for denne gang, og som altid, så smider jeg snart en video op igen. Hej hej.